Ja, hej. Velkommen til Mogens' historieshow. Ja. I dag skal vi snakke om to kilder i forhold til at kunne fortælle noget om, hvilke synspunkter der var på Augustus' kejserdømme tilbage i Romerrigets storhedstid. Og den første kilde, vi har at gøre med, den handler om Augustus' egne notater, som hedder hans bedrift, eller mine bedrifter, som er nedskrevet på nogle bronzeplader. Og der har han så lavet sådan en formativ beretning under hans eget, mens han levede, og så er de så blevet skrevet ned der på sådan nogle bronzeplader. Ja, og den anden kilde handler om, det er Tacitus, der beretter om en vurdering af Augustus' styre. Og Tacitus, han lever altså cirka 100 år efter Augustus' død, og fortæller måske lidt mere neutralt, og måske med en lidt negativ diskurs om, hvordan Augustus' storhedstid den var. Yeah. Og han er en meget kendt historiker og politiker under Romerriget. Ja. Og hvad hedder det? Augustus selv, han siger så kort fortalt en masse positive ting, han havde gjort for Romerriget. Og hvordan han også var kommet til magten som bare 19-årig. Og han siger med nogle meget pæne ord, at det overvandt han hurtigt, og han fjernede hungersnød efter der havde været en kornpest, og han også endte de her borgerkrig, der havde været. Så hans hvad kan man sige, tendens, det har altså været at overbevise verden om, at han ligesom var en stor mand, og at hans navn ligesom bør forblive husket, fordi han jo har gjort alle de her fine bedrifter der, og det gør han jo ved at kun at fokusere på de gode ting, der har været her under hans kejserdømme, og så ligesom udlade de negative ting, så han ligesom får sagt, at han gjorde noget rigtig godt. Ja, for eksempel så skriver han, efter at jeg havde gjort ende på borgerkrigene, og med alles tilslutning fået enevældig magt, osv. osv. Han har også en meget positiv diskurs til sin egen bedrift, og naturligvis, at det var rigtig edelt og flot af ham at ende borgerkrigene. I stedet for ligesom at sige, hvor kynisk det egentlig var, den måde han gjorde det på. Ja, og det bringer os videre til kilde 2. Ja, hvor Tacitus han har lidt en anden tilgang til tingene. Og den kilde den handler sådan til bare om at Tacitus han fortæller, hvordan Augustus kom til magten, og også lidt om, hvordan romerrigets enevælde sluttede. Så han kigger ligesom tilbage på det, og måske kritiserer det lidt mere. Han ser nærmest lidt ned på hans vej til magten, fordi han nævner alle de der store mænd, som var faldet inden hans vej til magten og sådan noget, som om at det ikke var en stor bedrift. Ja. Og så i modsætning til, hvordan Augustus selv siger, at han fik alles tilslutning, at det var, at han endte borgerkrigen og så videre, så siger han, at jeg har det her. Men efter at have lukket soldaterne til sig ved gaver folket med kornuddelinger og alle ved fredens velsignelse, rejste han sig lidt efter lidt og tiltog sig senatets embedsmændenes og lovenes beføjelser uden at møde nogen modstand. Ja. Så det er altså, Tacitus beretter, at der skete lidt noget anderledes, end hvad Augustus selv siger, hvordan han kom til magten. Som om det er lidt nogle feje greb, han bruger. Altså, det er ikke helt fair, at han bare lokker, eller hvad man siger. Så han, og så siger han også til med, at de mistede nogle frihedsværdier ved republikkens fald til sidst, så at det ikke var godt for Romerriget, eller hvad man kan sige. Ja, og så lidt om tendensen for Tacitus' kilde. Det er jo sådan set, at han tager jo faktisk lidt af Augustus' credit, og taler lidt om eftermælet, som Augustus har brugt så meget krudt på at sikre sig. Og så siger han, at Augustus, han fortæller om den propaganda, som Augustus har ført, for ligesom at komme til magten og så videre. Og så har vi lige lidt om hans ordvalg. Efter omvæltningen i staten var det da ude med de tidligere tiders ufordavede moral. Og det fortsætter os lidt. Og sådan et ord som ufordavede, det er også lidt negativt ladet, må man sige. Men vi skal huske at tage stilling til, at det er en oversættelse, så vi ved ikke helt, hvad for nogle ord Tacitus rigtigt har brugt. Så på den måde er der altså som konklusion nogle helt forskellige måder at se Augustus' kejserdømme på. Og det kommer an på, om man ser ham som lidt en kynisk leder, eller om man kun fokuserer på det faktum, at han egentlig stoppede borgerkrig og hungersnød og den slags ting. Var det ikke det? Jo. Dinget.